Hej og velkommen. Vi har valgt at lave en fremlæggelse i samfundsfag B om vælgere i forandring af Aske Elias Jesper Hoglof og Jesper Ville. Altså vi bare forlade Det første vi vil snakke om er class voting. Class voting er et begreb man bruger om vælgere som stemmer ud for deres arbejderklasse. De første partier som blev dannet i den sidste halvdel af 1800-tallet, starten af 1900-tallet, med udgangspunkt i forskellige samfundsklasser. Den klare opslutning i partiernes varetagelse af modstridende klasseinteresser betød, at hver parti havde en klar afgrænset gruppe af kernevælgere. Kernevælgere er en del af vælgerskaren, der stemmer på det samme parti ud fra valg til valg ud fra nogle bestemte standpunkter. Og så har vi så fra fordelingspolitik til værdipolitik, også kaldet New Politics. Det er så en ny stemmer det her. Og det er den ældre. Og det er så hvor man går ud fra at man skal stemme på noget forskelligt. I stedet for at gå fra fordelingspolitik, så går man om til værdipolitik, hvor man hellere vil gå ud fra værdier og materielle goder og postmaterielle goder. Og for at forklare, hvad fordelingspolitik og værdipolitik er, har vi begreberne postmaterialisme og materialisme. Materialisme er ting som bruger motorveje og forsvar og politi, altså ting man bruger økonomi til. Samtidig med at postmaterialisme er værdier som kultur og miljø og uddannelse, børnehaver og kollektiv trafik. Næste punkt på dagsordenen er issue voting. Som betyder, at vælgeren stemmer på et parti, der har nogle enkelte mærkesager, der er op for tiden. For eksempel Dansk Folkepartis indvandrerpolitik. Og man er gået fra class voting til issue voting. Og det var så vores fremlæggelse om vælgere i forandring. Mange tak skal I have. Farvel.